Har du oplevet ventetid, når du går ud og spiser? Eller har du oplevet at løbe tør for drikkevarer eller tilbehør og ikke kunne få fat i tjeneren? Nu er det slut. Med Table Order-appen kan du springe ventetiden over og samtidig modtage gode tilbud direkte på din smartphone. Når I ankommer til spisestedet, bestiller I fra menukortet i appen. Med Table Order-appen er det nemt og hurtigt at bestille og betale sin ordre, og maden er straks på vej. Betalingen sker enten med MobilePay eller dit kreditkort. Har I brug for ekstra tilbehør eller drikkevarer, kan I bare bestille og betale fra appen igen. I kan altid nemt splitte regningen mellem jer via MobilePay. Hent Table Order-appen i dag for at komme i gang.